Hej, jeg hedder Line Maxwell, og jeg er læsevejleder i fjernundervisningen. Hvis du har lidt problemer med den faglige læsning og får nok ud af dit stof, så kan jeg hjælpe dig. Og så kan du kontakte mig på lma@vucfyn.dk. Så kan vi snakke lidt om, hvad dine behov er, og finde ud af, hvordan du kan blive en mere effektiv læser.